Ja, vi fik den. Fik i orden. Ja, ja. Er det en rot eller en rådyr? Nej, jeg ved det ikke. Det lød som om det var en rådyr eller sådan noget. Men der har været to, der rendte herovre. Ja, det skal lige meget. Det er da pisse lige meget. De skal da nok flygte. Ja. Du er slap. Det var alt min... Det var energien for i dag. Nå. Ja, spændt, han løber bare.
Ja. Jeg tror, de rykker op høj.
Hæt! Det er ikke så meget herovre. Nærmest ikke, jeg ser nogen. Man kan se lidt det samme, som man kan se sponderen af. Ja. Det er ikke mig for, om folk de kommer hernede, men det ligner det ikke i pæret. Næh. Det vil jeg nok gøre, hvis jeg overfor deres lignende. Men... Det kan være, at det ikke er de store fremrykkere. Nej, jeg håber det var en friendly. Eller et eller andet. Jeg tror det var cirka klokken 2. Fucking lort. Ramt!
Ja. Der var en ind imod midten. Ja, det var godt nok. Skal vi prøve at se, om vi kan gå den der vej, og så skyde den der vej ind over midten? Eller hvad? Er det ikke faktisk alt det, vi gjorde? Ja. Jo, men vi vidste jo ikke, at de var der. Ah. Det ved vi jo nu jo. Ja, det er igen. Har du ikke fået nogle kælser, eller hvad? Jo. Ja. Fuck, det er varmt, mand. Det er fucking varmt. Holy crap. Det er jo rart nok, at der egentlig er træer rundt over det hele. Det blæser igen. Ja. Så kuglerne de kan flyve i nogenlunde lige linje, selvom det blæser sådan relativt. Skal vi passe på, det kan være, at de har taget tårnet deroppe. Jeg rykker her ind af, Dennis. Ja. Så håber jeg, kan tage aflede deres opmærksomhed, og så nakker du dem. Ramt. Jeg føler næsten kun det er dig og mig der er herude. Thank you.
en busk og hvor den var kendt. Ja. Så han så skød mig over fra en busk og hvor den var kendt. Ja, men det var ham, der skød mig derovre. Ja. Der er også en lige nede midt for her et eller andet sted. Det er bare lige med, hvor fanden de er henne. Ja. Vi ved heller ikke, hvor vores venner er. Ja, det gør vi. Jeg ved, hvor du er. Ja, det er rigtigt. Wow! Fuck, der var mange myrer, mand! Holy crap! Åh, oh, shit, mand! Sæt mig lige i en myrerede eller noget andet, tror jeg. Fucking helvede! Hvor fanden kommer de fra? Fucking shit. Ja. Jeg mærkte bare, at du var besøget noget af min ansigt, fordi det var varmt. Ja. Jeg håber fandme, jeg fik alle myrerne af mig. De så ikke glade ud. Spil slut!